Jeg har skrevet en bog, der hedder Strategi i vennervirksomheder, hvor jeg præsenterer en strategiprocesmodel, altså en model for, hvordan man kan udføre strategiarbejde. Og det har jeg gjort, fordi jeg har bestemt mig til at bruge mit liv på at udbrede strategiarbejde i de små og de mellemstore virksomheder i Danmark. Og der har jeg oplevet et behov for, at de har en strategiprocesmodel, der gør det muligt for dem at komme i gang med strategiarbejdet. Så selve strategiprocesmodellen er en hjælp til de små og de mellemstore virksomheder i Danmark for at komme i gang. Det har vist sig, at en lang række rådgivere, og det gælder revisorer, det gælder advokater, det gælder konsulenter, som hjælper de små og de mellemstore virksomheder, at de også rigtig gerne vil have en strategiprocesmodel, der gør det muligt at komme i gang, når det er de små og de mellemstore virksomheder, vi snakker om. Og derfor er modellen lavet på den måde, at det er en rammemodel, som fortæller, hvordan kan en grundig strategiproces, hvordan kan den laves. Men den åbner også mulighed for, at du kan plukke de ting, du vil bruge, som passer lige præcis til den virksomhed, som du nu står som leder af. Det betyder, at du kan plukke frugterne fra modellen her og sammensætte en strategiproces, enten som den meget grundige model, eller også kan du lave den som en dynamisk og emergent model, der gør, at du hurtigt kan komme frem til det potentiale, som du måske har en anelse om, at det ligger forude. Modellen består af 3 dele. Den første del er en analysedel, hvor vi laver en ekstern analyse og en intern analyse. Og det gør, at vi finder ud af, hvad det er grunden, der skal udvikles i den her virksomhed. Og så har vi en del 2, som er de strategiske intentioner. Det er der, hvor vi fortæller omkring retningen for virksomheden fremadrettet. Og så har vi endelig den 3. del, som er den strategiske handlekraft. Og det er der, vi finder ud af, hvordan får vi i grunden den her strategi gjort helt konkret, og hvordan får vi den kommunikeret til vores medarbejdere, så de ved, hvad den består af, og så de også forstår, hvad det er, de kan gøre for at leve efter strategien hver dag. Det er de 3 dele, der ligger i strategiprocesmodellen. Og når vi blander de 2 første, analysedelen og de strategiske intentioner, så er det der, hvor vi også får taget nogle beslutninger, der gør, at vi siger, nu er det den her vej, vi arbejder, og vi arbejder i den og den facon for at nå derhen. Og det er faktisk der, hvor læserne af bogen er allergladest for bogen, fordi der er der taget nogle beslutninger, der gør, at det bliver rigtig, rigtig let at tage de næste beslutninger, fordi vi ved godt, hvad det er for en retning, vi arbejder i, når vi står som leder af salget, eller vi står som leder af produktionen, eller vi står som leder af en anden afdeling i virksomheden. Så derfor er det analysedelen, det er de strategiske intentioner, og så er det den strategiske handlekraft, som modellen stiller til rådighed, og så kan I vælge den del ud, som I gerne vil bruge.